Hej kære mennesker, så er det kagebagningstid igen. Det her, den her kage, den er til en fødselsdag, og normalt så vil jeg lave en lagkage fra min mors opskrift, som min søster og jeg har fået gennem hele vores barndom. Men den her gang har jeg tænkt mig at lave en anden kage, fordi vi har nemlig lige haft fødselsdag i familien for halvandet døgn siden, så jeg tænkte, nu prøver jeg at bryde traditionen i disse coronatider, og så lave en chokoladekage, og jeg har fundet en sindssygt lækker en. Og grunden til, at jeg har valgt den, det er faktisk, at der er sådan noget marcipan overtræk på. Og for en 3 måneder siden, der købte jeg nemlig noget marcipan overtræk, for jeg tænkte, det kan være, at jeg engang får lyst til at bage. Og der vidste jeg jo ikke, at vi ville ende i det her corona. Men jeg fik lyst til at bage, og nu skal marcipan overtrækket bruges. Det ser sådan her ud, skal jeg jo se. Sådan her. Og jeg har været meget tv-køkkenagtig og sat alle ingredienserne op. Det har jeg lært, fordi at her forleden, der manglede jeg nemlig en ingrediens, der jeg skulle til at bage. Så nu kan jeg godt se ideen i at sådan line det hele op og se, om alt er der. Nu skal I se. Se, det her rullemarcipan, det kigger vi på senere. Jeg har aldrig arbejdet med det før. Men jeg fandt, opskriften herinde på Odense Marcipan, som jo altså er mærket bag det her. Og det er jo selvfølgelig super fint, at de laver nogle opskrifter, så de kan sælge nogle råvarer. Det synes jeg altid også. Men det er den her, kan I se. Og først og fremmest så skal man lave det, der hedder en chokolade ganache. Det har jeg aldrig prøvet før. Men det er sådan noget med at hakke noget chokolade og tilsætte noget piskefløde, som er her. Og så skal det stå en time og tykne. Så det gør jeg. Derefter skal chokoladekagen laves. Det er også sådan rimeligvis til at gå til. Og så skal man bage chokoladekagen, og så skal man så putte det her ganache ovenpå. Så det ser sådan rimeligvis ud til at have med at gøre. Jeg har legnet alle ingredienserne op her. Her er til kagen, og der er til ganache, så den starter jeg med. Se, der står, man skal hakke chokoladen godt og komme den op i den dybe skål. Det har jeg gjort her. Og lige nu er fløden, som I kan se, ved at koge til lige under kogepunktet. Det har vi faktisk nået her, kan jeg... Skal lige se en gang. Det er lidt svært at se på videoen. Det skal lige under kogepunktet. Jeg tror, vi er lige ved at være der. Og derefter så skal fløden så hældes op i chokoladen. Det skal ikke være omvendt. Altså chokoladen skal ikke op i fløden. Fløden skal op i chokoladen. Jeg antager, det har noget at gøre med varme. Nu skal vi se en gang her. Det kræver, at man er meget nærværende. Åh, ved I hvad? Nu er jeg værter, så nu hælder jeg. Jeg må lige lægge jer ned. Så står der, at fløden skal stå et par minutter. Jeg har lyst til at begynde at røre rundt. Men hvis der ikke står noget, man skal røre rundt endnu, så lader jeg være med det. Og så får den bare lov til at stå her et par minutter. Så tænder jeg formen og går i gang med dig. Jeg går videre ved at lige give et lille shout-out til Odense Chokolade her. Og faktisk også mange andre chokolademærker. Der er 200 gram i denne her. Og så laver de sådan nogle store firkanter. Så man behøver ikke at afveje det. Man kan bare brække 3 af de her klodser af, hvis man skal bruge 150 gram. Det synes jeg egentlig er meget rart. Og det er ikke sponsoreret noget det her. Det var bare lige en lille kærlig tanke til dem, der har udtænkt det her. Det gør livet nemmere. Nå, så skal vi se her. Ælt, sukker og marcipan sammen. Det vil sige, det er de her, vi skal bruge, og så er det de her, vi skal bruge først. Og hvad skal vi så? Så skal vi... Nå, der er sgu mere chokolade i den her. Nå, det er rigtig fint her. Hak chokoladen groft og smelt den over vandbad ved lav varme og rør den derefter i æggemassen. Okay, så det er trin 2. Og så skal vi blande de tørre ingredienser, hvedemel, kakao og bagepulver ned, og det skal sigtes ned i dejen. Og det står faktisk herovre, for det har jeg målt op, så jeg vidste, jeg havde alt. Okay, det er til at have med at gøre. Først det der, og så det der. Nå, skal vi ikke sige, at der er gået et par minutter her. Så må jeg lige røre det i den her ganache sammen. Og så se, hvordan det går. Jeg har, og som sagt, så jeg vist før aldrig prøvet at lave sådan noget her i mit liv. Så jeg stoler fuldt og fast på opskriften. Fuldt og fast. Så det der, jeg elsker at lave sådan noget her, at man skaber noget ud fra ingredienser. Ikke ting, der var i skabet og nede i poser og kasser for lidt siden, eller i emballage. Det får man nu ud, og så får man skabt noget. Og især det at kunne skabe noget, som kan bringe glæde senere, det kan jeg altså virkelig godt lide. Så er ganachen helt sammenrørt og sættes på køl nu. Jeg har allerede lært noget, og det er, at næste gang, så vil jeg lige røre lidt i fløden og chokoladen. Direkte, når jeg hælder chokoladen op i fløden, fordi der var nemlig nogle klumper, jeg lige skulle presse ud. Det havde været nemmere, hvis det hele lige var blevet få lov til at smelte i fløden. Men det ved jeg til næste gang. Det er fint. Skridt, det er sukker, 180 gram rørsukker, og marcipan,
Se, jeg skar den lige ud. Der var sådan en her på 400 gram, og så målte jeg bare sådan noget. Og ved I hvad? Jeg ramte faktisk med 9 gram. Ja, 8 gram. Det synes jeg ikke var meget godt. Men se, så kommer vi til det, hvor det er, man godt kan undre sig lidt over opskrifter. Og det er, at der står, at marcipanen skal være revet. Kan I se der? Og det tør jeg selvfølgelig ikke at gøre andet, fordi det kan være, der er en grund til det. For umiddelbart vil jeg jo tænke, om kan man ikke bare blande sukker og marcipan sammen. Men jeg river det for at være helt sikker på, at jeg gør, som der står. Corona eller ej, jeg ældrer altid med sådan nogle handsker her. Man kan få dem i mange supermarkeder, og man kan også få, det i, få dem i normal. Det er andre steder, måske byggemarkeder eller noget. Ja. Så jeg ældrer lidt her, og derefter så kommer jeg, så ældrer jeg smøret i. Det bløde smør, som I ser herover. Og derefter så skal æggene i et efter. Næste skridt, det er at hakke 150 gram af denne her 55% chokolade. Og derefter skal den over vandbad, som jeg har sat klar her. Det her step kunne jeg egentlig godt have gjort, eller sat i gang, inden jeg gjorde det der. Men det ved jeg også til næste gang. Så noget, jeg altid tænker på, det er, skal der røres eller piskes? Nu har de skrevet røre, så jeg har altså gjort alt sådan her, og det fortsætter jeg med, for ellers så antager jeg, at de lige har skrevet piske. Og det er jo to forskellige ting. Så hvis der er nogen af jer, der sidder derude og er opskriftsudviklere, så må jeg altid meget gerne skrive om det. Ja, de har selvfølgelig skrevet røre, så jeg antager, at det er røre, men mit instinkt, kan jeg mærke, er piske. Men nu rører jeg. Nu er der godt gang i vandbadet her, så mens det står og smelter, så putter jeg bagepulver og kakao og hvedemel op i denne her, så jeg kan si det i mellemtiden. Man kunne måske godt sige, om kan man ikke bare si det her direkte op i den der æggeblanding, men nu står der altså, at chokoladen skal i først, og jeg følger jo altså opskriften, for jeg tør ikke andet. Der er sgu ikke noget improvisation her. Det må jeg altså ærligt rømme. Det er der. Det ser altså smukt ud, når det er blevet siet. Nu skal vi herover. Skal vi se. Åh, det går så strålende her. Fantastisk. Fantastisk. Det er sparken varmt, det her. Men alt går, som det skal. Se, hvor fint der er her. Noget, jeg egentlig kunne synes ville være meget fedt med bageopskrifter, det er, hvis dem, der laver opskrifterne, ville skrive, hvordan det kan være, at man for eksempel først putter chokoladen i, og derefter putter mel i. Det kan være, at der er en årsag til det, sådan en bagekemisk årsag. Og nu, hvor jeg står og siger det, så tænker jeg, at det kan også være, at der overhovedet ikke er nogen årsag til det, og de skal simpelthen bare gøre det i en eller anden rækkefølge, så folk kan finde ud af at følge opskriften. Det er så, at melblandingen skal op i denne her. Chokolade, æggeblanding, og derefter så skal det hele op i den her form. Og noget, der er meget pussy, det er, at de har ikke skrevet noget om, at man skal smøre formen, men kun der skal bagepapir i bunden. Så er det rørt sammen, og nu er det tid til det her vidunderlige redskab. Så kan man skrabe dejen ud, nemlig det er sådan en god følelse. Og det undrer mig altså stadig en smule, det må jeg indrømme, at formsiden ikke skal smøres med noget. Men når jeg så kigger her i opskriften, så kan jeg jo godt se. Kan I se her? Fordel den i en springform, beklædt med bagepapir i bunden. Men når jeg så scroller ned her, så kan jeg faktisk se, at kagen skal skæres fri fra formen. Så det må være sådan her. Det må være sådan her. Se, den er altså lidt sej at fordele ud i springformen. Og jeg bliver ved med at kigge i opskriften og tænke, er der ikke noget, jeg har glemt? Er der noget, jeg har glemt? Skulle jeg have piskede den i stedet for bare at røre den sammen. Men jeg har gjort, som der står, så nu må vi sætte den i ovnen med masser af velsignelser og god kagekarma, og så håbe, at det går, som det skal. Så lille ven, ind i ovnen med dig. God fornøjelse. I krydser fingre og sender god energi. Nå, kære mennesker, så har uret ringet, og det er nu. Ja. Jeg prøver at tage den ud og ser, hvad der sker. Og så kommet her til, vi har bagt den, når den giver efter ved et let tryk. Når kagen er afkølet, skæres den fri. Okay, jeg vil sige, at den giver efter ved et let tryk. Ved ikke, om I kan se det? Åh, det gør den. Det gør den. Jeg er bare lidt bekymret for de der riller i kagen, om sådan en der, om de skal være der, de der revner. Ja. Så var der kanten her, hvor jeg bekymrer mig lidt for, at man ikke skulle smøre det. Det skal man ikke. Men altså, man skal jo selvfølgelig skære den fri, for den klistrer fast. Det bliver sgu meget sjovt at se det her, hvordan det kommer til at fungere.
Jeg er rimelig fortrøstningsfuld, vil jeg sige. Det er jeg. Nå. Så er vores lille kage kommet indenfor. Og den er sådan relativt, den er afkølet, vil jeg sige. Og så skal vi se her, så skal vi smøre den op. Når vi skal først skære den fri af formen. Så jeg har jo lyst til at bare åbne denne her. Tror I, man tør det? Tør man det? Nå, det kom der ikke så meget ud af. Den skal skæres ud af formen. Ja. Så det gør vi, og så sætter vi den op på denne her. Det der lille fad, og så skal vi så smøre det der ganache ud over. Og derefter skal denne her chokolade... Ved I hvad, der står chokolade? Der står fondant i opskriften, ikke? Der. Og der står altså marcipan her. Og jeg ved ikke, om det er det samme, for at være helt ærlig. Men det er sådan her. Der står instruktion, hvordan man gør. Så det må være til at finde ud af. Hold lige at se her. Det er så frosset fuldstændig til is. Mit køleskab, det må være for koldt. Ellers skulle jeg bare have taget noget før. Jeg må simpelthen vente på det her. Det bliver til noget, man kan smøre op på den lille kage, der ligger her. Ja, der er ikke andet at gøre, det vente, kære venner. Så lærte jeg det. Den skal kun stå inden en time, og jeg tror, der er nok gået lidt mere. Det har nok noget med det at gøre. Der er ikke noget at gøre. Jeg har fået den snedige idé at sætte den over på min radiator. Så må vi se. Ej, for helvede, altså. Så må vi se, om det ikke kan blive lidt blødt. For det skal jo smøres ud over kagen, og det kan man jo ikke sådan her. Hold da. Det kan I simpelthen godt høre, ikke? Der er ikke nogen bager, der går out of business, fordi jeg lærer at bage. Det er der simpelthen ikke. Jeg vil forblive kunde i samtlige butikker, der laver sådan noget her professionelt. Åh ja, nå, men det er jo det, der er ved at bage. Det er, så lærer man noget. Jo, har jeg lært, at jeg skal lige, den der skal ikke stå inde i køleskabet så lang tid, og jeg skal også sådan holde øje med. Måske skulle jeg have rørt lidt i den imellem. Det tror jeg, vi prøver at huske til næste gang, fordi så har man jo styr på, hvor fast den bliver. Ja, det er jo det, der med bagning som i tilværelsen, ikke? Live and learn. Jeg kom pludselig i tanke om, at jeg kunne sætte denne her ganache ind i ovnen. Fordi den var stadig varm efter kagen. Og så blev det sådan her. Så det var bedre. Så nu vil jeg smøre det her på vores fine kage. Med det her dejlige stykke værktøj. Så man kan... Jeg har faktisk også set, at man kan få sådan nogle, hvad hedder de, sådan nogle sølv, eller ikke sølv selvfølgelig, sådan nogle metal nogen, der er endnu tyndere. Så det må jeg anskaffe mig. Men jeg gør det her med to hænder, så jeg lægger lige lidt, når jeg lige kommer til at tro. Jeg tror faktisk, det er nemmere at gøre. Ui, for søren da. Det er nemmere at gøre med en kniv, det her. Se nu her, hva? Jamen dog. Og det skal altså rundt og ned på siderne også. Når der står, at man skal smøre op med ganache, så vil jeg jo umiddelbart mene, at når man skal smøre noget op, at det så skal ned i siderne, så det kan komme op. Vil jeg lige mene det? Det er ikke til... ved hvad? Nu må jeg lige koncentrere mig, for ellers så løber det her sin vej. Ah, det gør det allerede shit. Nå, jeg prøver lige at få det til at lykkes. For pokker da. Det er svært nok uden kamera. Nå, jeg lukker og prøver. Så er vi så langt. Prøv at se, der er en masse små chokolade spildpletter herude. Jeg tænker, at det er bedst at tørre dem af, inden jeg lægger det her på. Fordi det er jo hvidt, og hvidt pletter jo nemt. Det kan jeg simpelthen ikke vise jer, hvordan jeg gør, for der skal jeg bruge to hænder, som I kan se. Og jeg er antageligvis ikke super god til det. Men nu vil se. Men det er så sådan, det foregår. Jeg synes, det er meget sjovt, at man har lavet det ligesom sådan en folierulle eller vitamrap. Vi ser. Men hvordan fanden jeg skal få den over på den her kage, det er mig simpelthen ikke lige til at finde ud af nu. Jeg må lige se en gang, hvad gør de der? De åbner. Det er som, det kommer ned på gulvet. Nå. Ah, deres kage, den står jo for pokker også nede på gulvet, ikke på gulvet, på bordet, og min står heroppe. Okay, jeg må lige tænke. Nu ligger den her på bordet, og der er faktisk en lille risse i den her. Jeg tænker, måske kunne jeg rulle den op på en kagerulle med lidt maizena-mel på. Og så se, om det går. Nu har jeg bare lagt den, og så håber jeg virkelig, det virker. For fanden da. Vi prøver. Ja, altså udover at det er kommet skævt på, men så er kagen så lav, at jeg tror faktisk, det kommer til at gå alligevel. Jeg tror, det kommer sgu da til at gå. Prøv lige at se. Det går. Det altså, til. Nogen bagerjomfruer er jo altså ikke, vel? Men det er da gået meget fint indtil videre. Og så skal jeg skære den her kant af. Og jeg så på en eller anden YouTube-video, at man skulle passe på, at man ikke skar for langt oppe, men så hellere give det en lille smule plads hernede.
Så det er nu næste etape. Jeg er helt forpustet. Det er simpelthen gået nogenlunde ok indtil videre. Jeg har nok lige skåret lidt for meget af der, kan jeg se. Ellers så er det bare sådan der. Og så er der sådan nogle små marcipanbånd her tilbage. Det kunne godt være, hvis man nu lige havde et eller andet glasur eller noget, så kunne man skrive derpå og så lægge det på kagen. Det kan være, man kan nå det nu. Nå, men nu skal I faktisk se noget, som er lidt en overraskelse, både for jer og for mig selv. Her for et par dage siden, der tænkte jeg, det der med marcipanblomster, hvor svært kan det være? Så fandt jeg en YouTube-video, og ud af marcipan og flormelis og glukosesirup og rød farve, der fik jeg lavet de her med YouTube-videohjælp. Er de ikke fine? Se så. Her er det færdige resultat. Og det er til min søsters fødselsdag, så jeg har lavet det her lille arrangement af resterne fra det der marcipanbund. Og der skulle selvfølgelig stå søs, men nu står der SOS, fordi at det der glasur løb ud. Men den her har jeg tænkt mig at lægge på, men jeg synes bare lige, at I skulle prøve at se, hvor fin den var uden først. Den her kage, den skal transporteres i bil, så den kommer lige uden for at stå lidt, så det der glasur, det kan størkne. Og så er jeg lidt spændt på, hvordan pokker jeg skal transportere den, men det bliver så næst. Jeg tror, jeg gør det i en balje, i en opvaskebalje faktisk. Det bliver sådan, det bliver. Jeg håber, I har nyt at følge med. Det har været en fornøjelse at lave. Jeg er meget spændt på, hvordan den smager. Og så glæder jeg mig til at give den til min søster. Den er i hvert fald fuld af kærlighed. Det er en mundfuld kærlighed. Det lykkedes. Kagen er nu på vej ind til min søster. Der kan I se, man kan fint transportere sådan en kagefad i en opvaskebalje.